I samarbejde med de grønne ambassadører har DAB udviklet et værktøj, der skal hjælpe beboerne energioptimere boligens installationer. Samtidig bliver beboerne opmærksomme på, at selv små adfærdsændringer kan medføre store besparelser. En af disse ambassadører er Richard på Udalsparken. Susanne, jeg har i dag taget sådan en vandsparme eller vandmåler med, der måler forbruget i armaturet her. Og det prøver vi lige en gang her og tager og ser, hvad den bruger i minuttet. Ja. Og denne her, den ligger på ca. 20 liter i minuttet. Under energitjekket tales der om beboerens installationer og vaner. Der spørges til beboernes vilje til f.eks. at reducere badetiden, eller vaske op i opvaskebalje i stedet for under den løbende vandhane. Adfærdsmønstre og energiforbrugende apparater registreres i et program, der til sidst beregner et overslag på de mulige besparelser på el, vand og varme. Så kan du se, at det er Forhåbentlig, og det er en hel del mindre, den bruger cirka mellem 8 og 10 liter i minuttet. Okay. Så besparelsen ligger. Ja, og så bagefter her, når vi ved til tal her, så kan vi lige i det diagram, jeg har med på computeren, der tager vi den så ind, og så sidder godt fast. Og så kan vi lige se selve målingen på, hvad forbruget er, og så på en årsopgørelse. De gamle glødepærer, som der ikke er så mange, der har tilbage, og som man heller kan købe i detailhandlen, men der er nogle rundt omkring, som har et væsentligt forbrug, og så er man efterhånden gået over til en sparepære, som jeg kan se, at du har her. Og sådan en institution er rigtig god, og de holder også, men er også udgået. Sådan en sparepære som denne her bruger ca. 8 watts, og en LED-pladepære, den bruger cirka, afhængig af hvad det er, hvad man ønsker, omkring 2 til 3,6 watt. Så allerede her er der en besparelse på den, plus at den rent faktisk giver et bedre lys. Og du har også en funktion, at den giver lys med det samme, hvor denne her, den tænder langsomt op, og den dør også lyset, vil du ikke stille og roligt få dårligere og dårligere lys efterhånden, og den så springer. Men så nu har jeg været igennem, vi har været igennem hele boligen her, og fået indtastet samme funktioner, som vi kan gøre noget ved her. Og jeg kan se, at nogle ganske få ændringer her faktisk alt i alt kan give en årlig besparelse på lige knap 6.300 kroner. Uden at du egentlig kommer til at lave en ændring i dagligdagen. 6.300? Ja, det er en nettobesparelse. Jeg er meget overrasket over, hvor meget vi som familie kan spare på de her få ændringer. Det kommer klart bag på rigtig mange beboere, hvor meget den årlige besparelse og samlede besparelse rent faktisk er. Så kan jeg også se, at det er rigtig dejligt, at du har et LED-fjernsyn. Det er rent faktisk sådan, at der er rigtig mange, der har et LCD-fjernsyn, og selvom det kun er 4 og 5 år gammelt, så forbruget på et LCD eller endnu værre en plasma er 4 gange så stort som det her. Vi har hidtil fokuseret rigtig meget på boligafdelingernes tekniske installationer og optimering af dem. Og på den måde der har vi kunnet reducere nogle af de store udgifter, der påvirker huslejen, nemlig forbruget af fælles el, vand og varme. Men for at komme videre i den her positive retning, der skal vi have involveret beboerne. Vi skal vejlede beboerne i eksempelvis valg af lyskilder og andre elektriske apparater. Men vi skal også kunne fortælle beboerne, at de selv med små ændringer i den daglige adfærd kan opnå rigtig store ressourcebesparelser. I mange tilfælde går besparelserne direkte i beboernes egen lomme, men i andre tilfælde, hvor der f.eks. ikke er vandmålere på, så er det afdelingens driftsudgifter, der reduceres, og på den måde påvirker huslejen i en positiv retning. Under alle omstændigheder, så vinder vores fælles miljø, når vi alle sammen begynder at opføre os mere bæredygtigt.